Nå, hvordan har du det? Jeg har det godt. Ja, så. Ja. Er du sikker? Det er godt sæt, det er kraftedet med at sige dig noget! Kom, nu gider jeg ikke høre det hurtigere. Hold op! Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Det er din kæreste. Welcome. Nice to see you back. Nej, jeg har ikke mødt før, det var nemlig. Excuse me. Tag noget. Det er ikke så godt, når man taber noget. Hold. Må jeg interessere for min barndomsven? Christian. Hvad var det, der skete? Hvad siger du? Hvad? Det er din søsikker Rose, din far. Du skal ikke sige noget om min familie, er du med? Hvor er du så forrådende? Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for at være sat på rundt dig?